Her ser vi så Ida. Snart fylder 4 måneder. Ida er hjemhundvalpen til venstre. Og Ida vil meget gerne have Sentas ben. Senta er kleineren på 5,5 år til højre. Og som det fremgår, kan man se, der er der masser af andre ben, men der er selvfølgelig kun et ben, der lige skal være det rigtige. En sjov iagttagelse. Ida gør sig til og forsøger at gøre sig lidt bemærket med nogle små bjefter, man kan høre. Og Senta tager det med ophøjet ro. Hvad så, Ida? Det ligner mere en invitation til at lege, end at sige, hvem skal have det kødben, der lige er interessant lige nu. Kan I sige farvel? Hej hej!